Goddag. Den 9. april 1940 blev Danmark besat af Nazi-Tyskland. Og det var altså sådan rigtig besat jo. Det er ikke sådan, som vi bruger ordet besat i dag. Det er som om, det er blevet sådan lidt udvandet. I dag er der folk, der siger, ej okay, vi er også bare totalt besat, fordi der kommer nogle mennesker fra andre lande, som de aldrig snakker med, som de tror, de ikke kan lide. Eller sådan et bagdyst besat. Vi skal lave noget med mus alle sammen, nu blev der sagt. Det var ikke sådan. Det var rigtig besat. Fremmedlandsmilitær kom og overtog det hele. Vi var besat af en fjende, som du ved, lavede død og ødelæggelse i Europa og troede det verdenssamfund, vi var i. Du måtte ikke gå udenfor. Der var forsamlingsforbud. Der var mangel på toiletpapir. Man kan jo slet ikke forestille sig det her i 2020. Det er sgu da stærkt lavet, at vi fejrer 75-året for befrielsen med et forsamlingsforbud. Det er kæft, det er autentisk, mand. Det er da super fedt. Tak, corona. Pis fedt lavet. Men den 4/5. maj, der blev Danmark befriet af briterne, og tyskerne de overgav sig. Og inden vi skal snakke videre om befrielsen, så skal jeg lige huske at nævne, har jeg opdaget, lige disclaimer en lille smule at sige, jeg har ikke selv nogen følelser involveret i besættelsestiden. Det er vigtigt, at du lige tager det ind som ser. Jeg har ikke set, der er ingen følelser ind i mig omkring det, hvis jeg lige tænker på det nu. Nej, det bor ikke inde i mig overhovedet. Og det skal jeg bare sige jo, fordi det har jeg opdaget. Der er nogle mennesker, der har mange følelser omkring besættelsestiden og nazister og alt sådan noget. Se, jeg siger det bare lige højt. Bare lige inden du går amok og skriver, hvorfor nævner han ikke Bornholm? Hader han alle mennesker på Bornholm eller hvad? Det gør han ikke. Han er bare lidt ligeglad med Bornholm i den her kontekst. Altså, jeg synes, det er spændende. Jeg synes, 2. verdenskrig er pisspændende. Besættelsestiden er pisspændende. Jeg har læst vildt meget om det. Jeg synes, det er så fascinerende og vildt fedt, at der var seje danskere, der gjorde noget sejt under besættelsen og sådan noget. Men det har ikke noget med min egen identitet at gøre. Jeg kobler det slet ikke overhovedet. Jeg var der ikke, jo mand. Det er vildt lang tid siden. Jeg var ikke engang født. Det er helt lige meget. Jeg går heller ikke rundt og har dårlig samvittighed over, at der var danskere, der havde slaver i 1800-tallet. For jeg har sgu ikke nogen slaver, du. Altså, og jeg har heller ikke nogen ære eller ophøjet nationalfølelse omkring, at der var nogle modstandsfolk i Danmark engang, fordi jeg har aldrig selv gjort modstand mod en væbnet magt. Altså, jeg har lige været hjemme på min sofa i 2 måneder, og det var helt ærligt lidt hårdt. Men vi skal også lige snakke om elefanten i rummet, ikke? Fordi altså, alle jeres bedsteforældre kan ikke have været modstandsfolk. Det kan de simpelthen ikke. Altså det er virkelig det indtryk, man får. Kæft, der er mange vis bedsteforældre, der er modstandsfolk lige pludselig, der har lavet et eller andet sejt, ikke? Altså, så mange var der slet ikke. De var ikke særlig mange. Så havde vi jo bare kunne vinde over tyskerne, jo. Der var ikke... Det var ikke... Altså... Det er ikke for at sove dine følelser, eller noget, men jeg siger bare, at det... Altså... Medmindre I alle sammen er i familie med den samme modstandsmand, altså, det kan det godt være. De har da været lidt populære der efter krigstiden. Ja, så må I leve med, at vi laver jokes omkring, at din farfar, han knippede sig igennem hele fucking efter krigstiden. De har jo været sindssygt populære. Det må være sådan, du ved, datidens paradisord, bare med nogle andre kønssygdomme og mere respekt i offentligheden. Kan man egentlig blive skudt for landsforræderi for at lave den sammenligning? Jeg er også selv blevet fortalt seje ting, som folk i min familie har gjort under besættelsen. Og jeg har også selv gået og genfortalt mig, og synes, det var mega sejt, indtil jeg lige pludselig fik en mystisk fornemmelse, fordi jeg kunne høre, at andre mennesker fortalte de samme seje historier om deres bedste forældre. Der holdt jeg lige op med at genfortælle dem. Og det, jeg siger ikke, at de folk i min familie lyver. Jeg siger bare, der opstod lidt sådan en urban legend vibe. Det er meget de samme historier, der går igen. Altså, prøv at det må sgu da... Der må da have været fucking meget fisse i du ved, 5. maj 1945 på Lars Budget og sige, du var modstandsmand. Det må da have været. Jeg kan da regne ud, at der er nogen, der er løjet. Det må der sgu da være. Folk, der bare har stået og delt drinks ud, mand. Hold kæft, du. Så var det flammen og citronen og mig. Pølsebrød. Har I aldrig hørt om pølsebrød, piger? Altså. Og lige pludselig, så er der nogen, der har knaldet nogle damer på den baggrund. Så bliver de jo kærester med dem. Så bliver de gift med dem. Så hænger du fucking på løgnen, ikke? Så skal du fortælle historien om pølsebrød og løjet, der lavede aktioner her til dine børnebørn, ikke? Hvorfor tror jeg, de fleste modstandsfolk ikke vil snakke om det? Og det her, det er jo måske et af de steder, hvor jeg var lidt ufølsom. Jeg siger ikke, at din bedste far lyver. Jeg krænker ikke din familiedynastis ære. Det var en lille joke om, at der var nogen, der havde løjet, men jeg er stadigvæk ligeglad med, hvad der skete på Bornholm. En ting, jeg elsker til skyerne dog, det er folk, der er sure over samarbejdspolitikken under besættelsen. Det er vidunderligt for mig. Altså folk, der er rasende over, at den danske stat overgav sig til tyskerne, undgik et blodbad, i stedet for at kæmpe mod en militær overmagt, som vi superduper meget ville have tabt til. Så jeg elsker dig bare. 75 år senere, der er intet med dig at gøre, du er stadigvæk sådan, jeg havde kraftet mig, ikke overgivet mig. Nej,
Det? Nå, det var da det billigste, jeg nogensinde har hørt. Det er fuldstændig gratis at sige. Du må ikke i live. Det er, hold kæft, det er stenet. Det, hvad er det for en mærkelig leg med ligesom at tage afstanden fra politiske beslutninger fra før du blev født? Det er for mærkeligt. Ah, du, hvorfor fanden sejlede Olfer Fischer ikke den der flåde ud af havnen og angreb englænderne i slaget på Reden i 1801? Det havde jeg totalt gjort. Åh, man, godt set her 200 år senere. Nej, men jeg ville ikke have overgivet så meget til Tyskland. Det ville jeg ikke. Jeg ville have været mega sej. Det ville jeg, hvis der var mig. Jeg havde været pisse sej. Bare kigge frygten i øjnene. For dig, jeg ville have ofret hele min familie fra fædrelandet, for så sej havde jeg været en gang for lang tid siden, hvor jeg ikke var født. Det ville jeg have været. Jeg ville have været så sej for 80 år siden, hvor der skete noget, som jeg ikke kunne være med til, og som der formentlig ikke kommer til at ske igen, så jeg kan ikke bevise, at det var det, jeg mente. Det var det, jeg ville have gjort. Okay. Jamen, så skal jeg da bare bede om at føle sig sej på billigst mulig baggrund til 400, tak. Nå, det er så sagt. Så tror jeg da også selv, jeg ville have været modstandsmand. Men tror jeg, vi ikke alle sammen det? Har vi ikke alle sammen en idé om, at vi alle sammen ville have været modstandsmænd? Du ville være modstandsmand. Du ville være modstandsmænd. Vi er alle sammen modstandsmænd, ikke? Måske teoretisk. Min fantasi har bare sådan et mærkeligt realistisk lag, hvor jeg er godt klar over, at jeg ville være alt for overmodig. Altså, jeg kan aldrig holde min kæft. Altså, der er 30-70% sandsynlighed for, at jeg vil være modstandsmand, og der er 100% sandsynlighed for, at jeg vil dø mega hurtigt. Jeg vil dø som en af de første. Du ved, helt i starten, inden man fandt ud af, hvad det var smart at gøre, og hvad man skulle bombe og angribe, så ville jeg bare have stormet et eller andet helt ligegyldigt. Bare, they can never take our freedom! Og bare prøve at dræbe en SS-officer med en frysnarp og bare... Vi tror jo alle sammen, at vi ville have tilsluttet os en eller anden undergrundsguerillakær og kæmpet mod verdens stærkeste militærmagt på daværende tidspunkt. Men hvis vi skal være indenfor i 14 dage mod vores vilje, så går vi fuldstændig op i limningen. Hvad fuck er der, mand? Det er politistat, det hele. Nå, hvad? Hvorfor åbner skolerne ikke? Skal jeg forventes at være sammen med mine egne børn uafbrudt? De mennesker skulle simpelthen have gjort modstand mod verdens stærkeste militærmagt og bare gået forrest ind i en bar fyldt med tyske soldater med en stengun maskinpistol og bare pff, helt sikkert. Du, de der mennesker, der under en global pandemi på linje med den spanske syge, hvor alt er lukket ned, alle er i risikozonen for at gå konkurs, alligevel ringer til deres spillested og siger, ja, I skal bare høre det, fordi I skylder mig 140 kroner for den der McPack-koncert, I aflyste. De mennesker skulle simpelthen have stået sammen for fædrelandet og kæmpet for det, eller hvad? Hvis vi blev besat i dag, så ville vi jo være fucked jo. De der tastaturkriger, der kalder sig selv et eller andet modstandsagtigt, det er så yndeligt. De der højre ekstremister, som stjæler lidt af frihedsbevægelsens og modstandsfolkenes aura ved at kalde sig sådan noget, du ved, Frikorps Danmark og alt det der. Det er så ulækkert. Det er så fucking yndeligt. Du bliver ikke en modstandsmand. Er han anonym profil på Twitter, din kæmpe klovn, mand? Prøv at tænk på, bare lige 2 sekunder. Dengang, det var jo mennesker, der sneg sig ud om natten. Altså... undgik tyske patruljer med risiko for at blive skudt i fucking hovedet, deres familie blev røget i spjældet, for at springe radiofabrik i luften, for måske at hjælpe nogle engelske faldskærmstropper, der kom senere. Det var det, de gjorde. Og du tror lidt, du er det samme, fordi du sidder derhjemme i underbukser med en fugemasse af fucking chipskrummer og sæd smurt ud over din behårede mave foran din computerskærm og logger ind på din falske Twitter-profil og går over på Abdels side og skriver skrid hjem, hvor du kommer fra. Det er dybt fascinerende for mig, det der med, hvordan befrielsen kan betyde noget så forskelligt for den samme befolkning. Altså, det er jo helt åbenlyst, at venstrefløjen betragter jo befrielsen som yay, endelig slap vi af med fascisme og racisme, og højrefløjen betragter det mere som sådan en sejr for Danmark mod noget sådan lidt mere udefineret. Og i princippet er begge ting jo rigtige samtidig, men det skaber bare nogle mærkelige situationer. Det gør det altså. Det skaber fandme nogle mærkelige situationer, hvor folk den ene dag står til en analyse i vinduet og siger aldrig igen, for dagen efter at møde ind på arbejde i Folketinget og arbejde for, at vi afskaffer menneskerettighederne og hylder Viktor Orbán. Men siger du, at vi alle sammen nazister eller hvad, Michael? Ja, hvis det er det, du hører, så er det det, jeg siger, man. Fucking internettet, altså. Se nu bare Martin Nørgaards klip om nazisammenligninger for Rage Against the Mainstream, og lad os komme videre med det. I ugen, der kommer, der synes jeg, at du skal tænke over, hvor meget verden faktisk har ændret sig på 75 år. For 75 år siden, der kastede englænderne sig i døden for at redde Europa fra fascismen. Og i dag, der gider de ikke at være på hold med os på grund af et eller andet noget med moms, eller hvad det er, der går ud på. For 75 år siden, der sejlede amerikanerne fucking over Atlanterhavet for at
kaste sig i døden og blive skudt i ansigtet i Normandiet for at kæmpe for menneskelige værdier, som deres nuværende præsident jo ikke ville kunne forklare den dag i dag, om så det stod på en prompte lige foran ham. Selv her i Danmark, selv her i fucking Danmark, har vi i dag fascistoide, racistiske politikere, som har politik om racerenhed, som er millimeter fra at komme i Folketinget, som den dag i dag får penge af staten til at forberede et nyt forsøg. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv? Nej, prøv lige at se, det er Zetlands logo, der kommer hoppende der. Det fungerer faktisk sådan, at hvis du har lyst til at oprette et prøveabonnement, så kan du få et i 2 måneder for 50 kroner. Det er faktisk billigt. Og hver gang en af jer gør det, så donerer Zetland til Sjøtministeriet. Du kan gøre det inde på zetland.dk/ministeriet. Sjøtministeriet lever af dine donationer. På tia.dk kan du oprette et donationsabonnement, hvor du giver lige præcis det beløb, du har lyst til. Og så kan vi lave flere interviews på Nørrebro Teater, flere taler, sende Sofie Flygt mere på gaden. Og hvis ikke du gør det, så er du en pekansjos.